Jeg vil nu vise en ny funktion, vi har valgt at kalde standard tekster på Firebro. Man finder administrationen af den inde under administration, standard tekster. Herinde der har vi mulighed for kategorier og kommentarer. Jeg har valgt at lave kun to niveauer af kategorier, men det kan man lave ligesom man gerne vil. Så har vi tilføjet nogle kommentarer. Hver kommentar kan have nogle forskellige tags. Her har vi for eksempel APV og adgangsvej. Det gør, at man kan søge på tværs af alle bemærkninger. Så man kan vælge enten at søge bare efter kategorier, finde kommentarerne på kategorier, eller bruge tagsene til at søge dem på. Og hvor kan man bruge dem henne? Det kan man alle mulige steder, hvor man sætter bemærkninger ind. For eksempel kommentarer til arbejdssedler, ejendommen eller på rapporter. Hvis man for eksempel kan lave en brandsynsrapport, så vil man kunne se i brandsynsrapporten, der er et tekstfelt her. I det tekstfelt, der dukker en taleboble op. Herinde der kan man vælge at for eksempel at indsætte en tekst omkring skorstenen. Den her. Man kan sætte flere tekster ind, hvis man vil. Sådan her. Så kan man gemme rapporten på ejendommen. Og så er den klar.